Goddag alle sammen. Jeg har ligget lidt på sengen her til morges. Klokken er 12. Jeg har tænkt mig, at jeg vil lave en madvideo i dag, så spørger Kasper. Nu da jeg har lyset ude i skuret og det, så lige sætte op og så faktisk få lavet en nogenlunde video. Så jeg vil i hvert fald lige gå ned og handle. Jeg vil lige få noget tøj på først. Lige komme i bad, få noget tøj på og så gå ned og handle. Nu håber jeg, at kioskene de har åbent i dag. Det har de nok. Nå, lad os komme i gang med dagen. Så nu, hvis jeg selv skal sige det, som jeg så selvfølgelig skal, for der er ikke andre til at sige det, så er jeg faktisk rimelig god til at lave mad normalt. Men når jeg laver de her Spørg Kasper mad videoer her, så plejer jeg at gå ind. Altså først får jeg en idé til sådan, okay, jeg skal lave noget med masser af bacon og noget med ost, og kan man blande det, og hvad kan man gøre og sådan noget. Og så tænker jeg sådan, der er 100% nogen, der allerede har lavet på YouTube eller et eller andet, hvor man kan finde en opskrift med det. Så plejer jeg at gå ind. Find en opskrift, og så plejer jeg at ændre lidt på det, hvis det endelig er. Så nu er vi lige på vej ned for at handle noget bacon og noget ost og noget frityreolie. Jeg tror jeg stort set næsten bare, det er det rigtig gode og nære i kost. Det er lige mig. Nå. Lad os komme frem. Føles det lige kort øjeblik, at jeg er glemt at tage bukser på. Jeg har glemt at sætte håret. Men det er fordi, jeg har de her shorts på. Jeg bare lige kom hjem. Kom bare lige i tanke om, at jeg har givet stativ til min kamera. Jeg har kun den her gorillapot her. Så vi må lige finde ud af noget. Hvad fanden vi lige gør med det? Jeg mener ikke, jeg har noget stativ. Mit andet stativ lige stykker nemlig. Så vidt jeg husker, eller så har jeg smidt det eller andet væk til den. Og så tror jeg ikke engang, det er her med min mor. Jeg tror, det er over i den der boksetrum der. Ja, vi må lige finde ud af et eller andet. Den nøgle, mand. Bum. Jeg vil lige få hentet softboxene nu, da jeg husker det. Så står det lige der. Dengang jeg pakkede dem ud i sin tid, og de aldrig nogen smidt klappet sammen igen. Og jeg tror, jeg brugte 3 timer på at samle de 2 lamper. Den ene, den tog 2 timer. Nej, 2,5, og den anden tog kun 1,5. Så jeg håber, jeg er lidt mere rutineret til at samle dem den her gang. Rutineret kan man nok ikke kalde, men altså, at jeg er hurtigere til det, fordi bare så det ikke kommer til at tage hele dagen og samle 2 lamper. Jeg prøver lige at samle den herinde. Fordi at der er lidt mere plads ind, i stedet for at samle den ind i køkkenet. For helvede, mand.
Så blev de to sat op. Det tog et kvarter, så jeg har halveret min samletid lige hurtigt hovedregnen med rimelig meget. Så ja, nu vil jeg lige, sidde og tænke over, hvad videoen lige skal, altså hvad jeg skal sige, hvordan jeg skal starte den, hvordan den skal køre, og så lidt hen ad vejen. Altså jeg plejer tit at tage det bare på impro det meste af det, men jeg kan godt lige bare lige at have en smule idé om, hvordan jeg lige skal introducere det og sådan noget. Ser de ikke smuk ud? Gud gør de røv. Jeg fik lige hurtigt lyst til at sige noget hurtigt omkring det der med at være freelance og vælge at tage nogle chancer og sådan noget for ligesom at leve af. Det vigtigste, når man laver film og sådan noget, det er et godt netværk, fordi at du ved, så kender den, som kender den, og så kender du ham, og så får man jobsne på den måde. Og det er bare det, jeg har brugt rigtig lang tid på, det at bygge et netværk. Lidt det, jeg vil komme frem til, det er bare, at nogle mennesker, de har det bedst ved at være i rammer. Og det der, de bedst kan være kreative, det er, at de har et fast arbejde, hvor de ved, der kommer en fast løn ind. Og så er der andre, som jeg ser mig selv, der... Jeg tror sgu ikke, jeg kan have et fast arbejde, fordi når jeg har haft et fast arbejde, jeg har lavet lyd på noget, hvor vi har gjort det i 2 måneder, altså hvor jeg arbejdede fast på at lave lyd på noget, sådan for eksempel 2 måneder ad gang, og til sidst, jeg blev negativ, og jeg blev sur, fordi at det var noget, jeg elskede at lave, men til sidst, jeg følte bare, at jeg kunne gøre det på grund af pengene til sidst. Fordi hvis jeg selv kunne vælge, eller det kunne jeg jo godt, så kunne jeg bare sige op, men hvis jeg selv virkelig valgte, så havde jeg ikke mødt på arbejde der eller sådan noget, fordi det var bare for mig, altså det var som om lige pludselig gjorde jeg det, bare fordi, det var ikke fordi jeg nød det, men mere bare fordi jeg skulle tjene penge. Og jeg synes bare, der er mange, der sådan for eksempel går ud og siger, det er så et sidespor, men jeg synes, der er mange, der går ud og siger, nu skal jeg leve af det her, nu skal jeg leve af det her, om det er YouTube eller hvad det er. Går de ud og siger, jeg skal leve af det, jeg skal leve af det her, jeg skal leve af det her, uden egentlig, altså går du først ud og lave det, fordi du elsker det. Altså, jeg har altid vil lave film og sådan noget, og altid vil underholde, fordi at jeg netop elsker det, altså. Og jeg synes bare, at det der med, at det er som om, at det er blevet sådan lidt med, at man skal tjene penge, og du skal, for jeg kan da huske, dengang jeg startede med Spørg Kasper, der var der nogen tæt på mig også, som der var sådan lidt, jamen hvad får du ud af det, du tjener ikke nogen penge på det? Nej, men jeg underholder folk, fordi det er det, jeg gerne vil. Jeg vil gerne underholde folk. Men det, jeg synes var sjovt, det var lidt, eller det, jeg synes, der er lidt sjovt, det er, at når jeg for eksempel siger til folk, jamen jeg er freelance, så, ja, så spørger de sådan set, men hvordan lever du af det? Jamen jeg laver dit og dat, så nogle måneder tjener jeg mere, end jeg tjener, og nogle måneder tjener jeg slet ikke noget. Så hvad hedder det? Altså, det første, der bliver stillet, og det er selvfølgelig klart, fordi penge, det er hele verden åbenbart, men det er sådan noget med, hvordan kan du, det der usikre, hvordan kan du leve med, jamen, du ved da ikke, om du har råd til din husleje og sådan noget, eller du ved ikke dit og dat. Jamen ja, det er det, jeg er nødt til at ofre for, at jeg kan gøre det, jeg elsker. Og jeg er nødt til at leve sådan her, fordi at jeg tror sgu, jeg vil smelte sammen fuldstændig, og jeg ved ikke, hvis jeg fik et fast job. Altså, jeg har ikke prøvet det, jeg har aldrig haft et fast job som sådan, men jeg tror sgu bare ikke, det er mig. Men jeg har respekt, jeg har respekt for de mennesker, og der er nu, altså selvfølgelig er der mennesker, der har det bedst med at have et fast arbejde, med at have fast løn, og så kan det godt være, at de laver noget, som de måske, altså selvfølgelig ikke er deres drømmejob, men så har de hobbyer ved siden af, der ligesom fylder de huller ud og sådan noget, og det kunne jeg da sikkert nok godt have et eller andet arbejde eller sådan noget, som så kunne fylde, og så kunne jeg bare lave mit YouTube ved siden af, fordi jeg vil ikke se YouTube som mit arbejde, fordi at jeg tror på, at lige så snart, at du siger til dig selv, det her, det er mit arbejde, det er det her, jeg laver det her, fordi jeg skal leve af det. Og det der, så du sætter fandme meget op til dig selv, at du, altså du lige pludselig, du skal være din egen chef, og du skal komme op og filme, og du, og bare det der med at sige, nu lever jeg af det her, det har jeg det svært med. Altså, jeg kan bedst lige at se alt som min hobby, og elsker at lave det og sådan noget, men det er mere mig selv, altså det er jo ikke, jeg skal jo ikke stå og sige det alle mennesker, der er, det er sådan her, jeg er. Og I skal ikke tro, at jeg skal stå ikke og prædike noget til. Altså, jeg siger bare, at det her, det er den måde, jeg ser det på, og så kan I tage imod det og lytte på det, og tage det ud af det ene øre, eller få det ind af det ene øre ud af det andet, hvis I bare synes, jeg snakker mundlort. Men jeg håber da på, at der er nogen af jer derude, der kan forstå, hvad det er, jeg siger. Og ja. Så for satan, mand. Jeg skrev lige på min Facebook, at... på min private Facebook. Der skrev jeg lige... Hey, jeg mangler et stativ. Og så skriver The Man,
The legend. The one and only. Lasse med hat. Der var sgu lige en facade. Nå, jeg har fået hentet det her stativ om for satan, og vi har lige vi sad sgu lige og drak et lille glas rød saftevand med isterning og det hele. Så nu vil jeg komme hjem. Solen er stadig ikke gået så meget ned nu, men jeg vil komme hjem og så lige få sat det op og sådan noget. Ja. Og jeg tænker, at jeg vil få optaget den der Spørg Kasper-video. Forresten, hvis der er nogen af jer derude, der ikke kender Lasse, som jeg var over at låne det her dejlige stativ af, så er der et link til hans kanal ned i beskrivelsen, så I lige kan gå ind og tjekke ham ud og lave gaming-videoer. Så det kunne være, hvis I ikke ser gaming-videoer normalt, så kunne det være, at hans videoer kunne ændre jeres mening. Jeg synes i hvert fald, hans video, der er der godt gang i den, og god humør, og god stemning. Sådan, Lasse. Nu skal jeg lave video. Så er der lavet Spørg Kasper video. Wow, shit, man. Sådan der. Og der er bare et ordentligt... Alt muligt, der skal gøres rent nu. Men det gider jeg ikke til. Det gør jeg lige om lidt. Eller, jeg vil gerne klippe den her video. Jeg vil gerne se, hvordan den er inde med at blive. Så om der mangler noget, det gør der ikke. Jeg plejer aldrig at filme noget om eller noget. Så jeg håber egentlig bare, at jeg fik filmet nok til at lave en video, og der er nok reaktion også. Men jeg kan ikke se skærmen, så jeg vil gerne se, om man kan se det hele og sådan noget. Det bliver spændende nok. Men jeg optog det i 4K, så Spørg Kasper video i 4K. Er det noget, I vil se, så husk at se med på Spørg Kasper kanalen, hvor jeg hver dag, ikke hver dag, sjældent lægger en video op. Og når jeg gør, så er den hammer sjov. Nu vil jeg redigere. Så vi kunne se, har jeg fået klippet alle billeder og sådan noget. Nu skal jeg bare have klippet musik ind. Jeg lige har fikset lidt af lyden, lidt hister her. Og så, ja, så laver jeg et zoom ind og sådan noget i billedet. Men det når jeg simpelthen klokken 1:30, og jeg skal være over at hente Freja i morgen tidlig klokken 9. Så jeg skal sådan rimelig tidligt op, eller i hvert fald ja, om et par timer. Så jeg vil få lavet noget søvn nu, Jeg vil gå i seng nu. Og så vil jeg klippe resten, eller ja, så må jeg se, om jeg kan klippe noget af den her video i morgen aften, når Freja er puttet. Det håber jeg lidt. Det burde jeg også gerne kunne. Men jeg tror, den bliver rigtig god. Jeg var fandme overrasket over, at det lykkedes at lave det, da jeg havde tænkt på. Men ja, det er noget rigtig drengerøv noget. Det må I vente og se. Jeg håber, I er nødt til at se med i dag i vloggen, og så ses vi i morgen. Hej.